Det gik ikke rigtig nogen steder. Ja, koster på. Ja. Ja, det er simpelthen så timet. De gange, jeg er gået op, så er jeg ikke blevet scoret, men det er super. Kaffe, kaffe, jo. Ja, det er faktisk super. Ja. Ja, nu er de på det side igen for helvede, Mads. Lige vende sig til. Det er meget godt set af dommeren, ikke? Altså, nu har han ikke nogen linjedommer, men altså, der er sådan langt hen, for han skal lige bedømme den. Nora, du kan godt melde Rafa om. Husk det der. Ikke fremad. Den her vej, ikke? Det var så også for mig, der løb det der. Ja. Ja, der kom kameraet lige der igen. Det vi stemt bare var vi har en jeg var bare gerne så vi får ud over, at vi kan ikke være i den her side, men kun i den her side. Godt spil. Så kom den helt over til mig. Jeg har ikke i alderen til at lave en clearing her over en anden side. Med et hug der. Han skal lige 3-4 stationer. Det var altså meget blæret, ikke? Nå. Ser jeg!
hele vejen, nej, det er kom med hele vejen, ja. Sådan. Første gang. Norman! Ja, kald på den! På kald på den, Jeppe! Kald på den! Her kom med lidt fremad, Nora. Nå, så er det støj. Nej. Rolig, Nora. Rolig, Nora!
os til Nord. Kryds ind, Jeppe. Kryds ind, kryds ind, kryds ind. Jeg tror ikke, at jeg kan. Sådan helt alene uden at linjevogter, det er sgu svært. Nu skal de alle sammen løbe frem. Så er der også sejt. Det er 3 gange 25. Så var det jo, så det kunne opvarpe i de der halvanden time før. Halvanden time inden, den havde jeg ikke tænkt på. Yes! Ej! Han var flot taget. Godt sparke. Det er bare. Ja. Altså, der var der 6-2. Ja, jeg har lidt af det. Godt arbejde, nu Andersen!
meget galt, hvis vi skal tabe nu. Det var faktisk første gang, jeg var ude, hvor de har vundet, så. Nå, okay. Min søn Raf, det er han, der siger, at jeg må ikke tage med, fordi de taber hver gang. Det er også vildt. Det er eneste gang, jeg har været ude med det. Ikke nu. Nej. Men det her, man kan så finde, at det er den stande frem, det her. Jeg ved ikke, om det tæller. Det siger ikke det, det tæller. Ja, præcis. Så er det også sjældent. Ja, det er rigtigt. Det er vi snart udvist. Du kan snakke op, så vi står rigtigt. Nej, nej, nej. Ja, lige præcis. Der betyder fysikken meget. Ja. Ja, det kommer jo, det bliver de jo nødt til at. Ja, ja. Sådan er det jo bare. Det er teknisk bedre. Ja, ja. Det træner han også på, ikke? Men ja. Det piner ham det der med hans. Ja. Jeg kan også forstå, jeg kan også huske i skolen, man var ikke den hurtigste, men man undrer sig over, hvordan fanden kan de løbe sig med et liv? De er alle, man kan, og de er hurtige. Ja. Jeg kan også snart dømme ned. Det er der er bagud, du. Ja. Nej, det var fint. Det er fint. Ja. Kom igen, skal du stå rigtigt igen, KFM? Kom! Snakke! Kigge på bolden! Stå rigtigt! Op på tæerne! Jeg synes, det virker som om, at der er et overtal på de spillere. Ja, de har fået overtaget lige nu. Nej. Så skal vores angriber egentlig stå helt heroppe, ikke? Jo. Får de også besked fra ham der.
der skal der løbes. Er der ikke 2 minutter på banen? Jo. 3. Lykke til dem. Skål, vær skudt, ja. Det er sjovt, de får videre gang første gang. Ja. Jeg alligevel ikke gør det. Godt spillet. Ja. Ja. Ja, de kan vel for helvede ikke score 3 mål på 2 minutter. Jeg skulle aldrig have sagt det der. Nej, nej, præcis. Det er lige efter det. Ja. Ingen gør en løgn, mand. Der går du. Jeg stod på. Se, jeg fik de der lige. Oh no. Gange 400. De kan nå det nu. Ja. Ikke for at være negativ. Der er 25. Og tiden over. Der er 7-5, den tror jeg altså ikke. 6-5. Det sagde vi også, at det er 6-2, ikke? Mhm. Hvor langt er det nu? Et minut eller noget? Der er tid. Han med dem. Han spiller ind til den står lige eller hvad? Er det tid nu? Ja. Så håb.
Ja. Nej. Kom igen. Nej. Godt spille. Godt snakke. Altså. Kom igen. Er det 6-5? Ja. Ja. Er den ikke færdig? Jo, og 1 minutter over. Der er 1 minutter over 10, ikke? Jo. Det er dommeren, der bestemmer det. Han er blevet revet med i kampen. Nora og Victor, der skal vi så op og vinde. Rostede, ikke? Bare pres på, Anton. Ja, der. Afslutning. Skud den ud! Nej, der er tid. Han er skudt ned på målet, hvad der vinder. Ja! Tak.